Jeg hedder Stefan og er underviser på multimediedesigneruddannelsen på KEA. Multimediedesigneruddannelsen er en kortere videregående uddannelse med sigte på, at du kan få et arbejde inden for digital kommunikation, design eller udvikling. Det faglige indhold drejer sig primært om at lave skærmbaserede design- og kommunikationsløsninger. Det kunne altså være alt fra apps til websites, eller for den sags skyld alle de skærme, vi ser rundt omkring i bybilledet efterhånden. Cirka halvdelen af studiet drejer sig om design og udvikling af webbaserede løsninger. De her løsninger skal også testes, og vi skal gå ind og producere indhold til dem. Det kunne f.eks. være tekster, video eller billeder. Løsningerne skal også tænkes ind i en forretningsmæssig kontekst, og vi skal udforske nye teknologier. Første semester er meget værktøjsorienteret, så der var du i høj grad kommet til at arbejde lidt med grundlæggende coding og at lære nogle designværktøjer at kende. På andet semester, der bliver projekterne lidt større, så der vil du i høj grad skulle gå ind og arbejde i teams. Du vil i høj grad også skulle gå ind og håndtere nogle lidt mere komplekse løsninger. På tredje semester skal du til at finde din egen faglige profil som multimediedesigner. Er du mest interesseret i digital kommunikation, eller er du mere interesseret i at lave webløsninger eller at designe digitale løsninger, så støtter KEA op om det ved at tilbyde nogle forskellige toninger af uddannelsen. På fjerde semester er du stort set ikke på KEA. Der har du et praktikforløb i den ene halvdel af semester, og den anden halvdel af semester, der laver du et afgangsprojekt. Uddannelsen sigter mod, at du kan komme ud og få et arbejde efter de to års studier. Det kunne være som social media manager eller content manager. Det kunne også være som frontend udvikler eller webdesigner. Så der er mange muligheder med uddannelsen. Lyder uddannelsen som noget for dig? Så gå ind på kea.dk og læs mere. Her kan du også finde kontaktinformationer til vores studievejledning.